Hjertelig velkommen til den her video, hvor vi i dag sidder inde på Slime Tower Tycoon. Det bliver i hvert fald mega, mega spændende i dag, fordi jeg spiller altså et spil, hvor det handler om, at man skal samle slimes. Og for de her slimes, skal man altså tjene en masse penge, som man kan bruge på at skaffe nye slimes. Og man kan både få rare slimes, og man kan få alt muligt andet sejt. Så det bliver mega, mega spændende at se med. Det gør det godt nok. Okay, lige nu er vi helt op på... Ja, vi er på $8 nu, ikke? Så vi kan faktisk købe en mere. Og det burde producere endnu flere slimes, så vi kan få endnu hurtigere penge. Det er perfekt. Og så kan man merge til at få en, der er bedre end det. Hvor meget giver den? Den giver 4, okay. Så man kan altså få en masse gode slimes på den her måde. Genialt. Virkelig genialt. Okay, man kan skrue sin raid op her. Det er nok ret smart lige at gøre. Bare lige så vi kan få lidt mere gang, ikke? Bum. Så får vi altså det nu. Perfekt. 3 per gang. Og det betyder, at vi allerede kan købe en af dem her mere. Lækkert, lækkert, lækkert. Okay, det går allerede stærkt. Vi begynder allerede at tjene masser af monitors. Vi har allerede 23. Okay, 29 nu. What? Det går stærkt. Det er helt vildt. Vi kan lige købe nogle flere slimes i hvert fald. Bum. Så har vi lige nu 5 slimes. Det er rimelig godt. Og hvis vi merger dem, kan vi ikke gøre det? Det kunne vi godt. Super. Så nu har vi 2 af de gode slimes, som altså giver 4 pær. Og så har vi 2 af de dårlige lige nu. Og vi skal jo op og have endnu flere af dem, der er dårlige. Og til sidst komme op og få 3 af dem her. Fordi så tror jeg, vi kan merge dem sammen til en, der er endnu bedre end den. Det kunne være lidt fedt. Okay, så vi køber en mere af dem her. Super. Og vi er allerede godt på vej nu. Skal vi lige købe nogle af dem herover, sådan så der, vi kan få det til at gå lidt hurtigere. Sådan der. Nu får vi 5 per gang. Det burde altså være pænt hurtigt. Lad os se. Sådan der. Nu har vi købt en mere, og vi mangler faktisk kun én slime mere for at kunne opgradere til den sidste af dem her. Og så får vi kun få en, der giver bedre end det hele til sammen. Det kunne være lidt fedt. Så vi afleverer det der. Men det koster 150. What? Det er dyrt. Det er vildt dyrt jo. Men det skal ikke holde mig tilbage. Er vi klar? Bum. Burde vi have nok nu? Vi er i hvert fald tæt på. Vi er mega tæt på. Vi mangler 3. Sådan der. Vi er nok. Bum, det er der købt. Og vi merger. Og vi merger igen. Okay, vi har den allerede. What for godt? Vent, man skulle ikke engang bruge 5. Man skulle kun bruge 3. Ej, det var dumt. Nå, den giver 18, den nye. Okay, det er virkelig meget. Og vi kan jo bare købe nogle flere af de her 5 slimes ting. Vi er lige ved at have rød. Okay, kom så, kom så, kom så. Vi mangler så lidt. Vi skal bare have den der tredje en. Så burde vi have nok til at få nummer 2 af dem her. Og det kunne være virkelig OP. Så har vi 2, der giver 18. Ja, vi køber den nu. Bum. Merge. Og nu har vi altså 2, der giver 18 pær. Det er sådan... Det er 36, vi får per gang, den kommer over. Og jeg har altså også opgraderet vores droplet cauldron, som altså giver sindssygt meget per gang nu. Det bliver mega OP det her til sidst, tror jeg. Så nu skal vi se, om vi kan få nogle af de mere rare slimes, tror jeg. Jeg tror, vi går og køber den her for 5... Vi køber 75 slimes, det er vi simpelthen nødt til. Bum. Vi køber den. There we go. Det burde blive højere, ikke? Okay. Prøv lige at se. Okay. Så fylder man den der godt nok på 2 sekunder. Det gør man da godt nok. What? Det gik stærkt. Bum. Så samler vi bare lige op. What? Det er sindssygt der. Det regner jo bare med de der slimes. Oh god. Okay, vi har allerede 500 her, vi lige kan lægge ind. Og hvis vi er nok lige nødt til at købe vores raid til at gå op af. Fordi det her kommer til at gå alt for stærkt. Jeg ved ikke, om jeg gider at merge det her overhovedet nu. Fordi det er jo mega OP at have så mange her, der bare dropper ned. Det ser sindssygt sejt ud. Okay, vi prøver lige at lade den bare ligge i 2 sekunder, ikke? Så vi lader dem lige droppe en masse. Altså, forsvinder det med det samme, eller hvad? Jeg ved det ikke engang. Hvad sker der, når de hele alle sammen falder ned? Der falder også så mange på en gang. Så jeg ved ikke, det kan være, de når at blive slettet, inden der man overhovedet kan samle dem op. Måske. Det tror jeg lidt, de gør. Nej, de stopper bare med at producere flere. What? Så jeg er nødt til at samle op. Okay, vi merger. Vi merger simpelthen. Bum. Men hvad er det der for en? Den røde? Hvad? Okay, hvad giver den? 400! Okay. Vi er rige. Vi er virkelig rige lige nu. Det er perfekt der. Okay, lad os bare lige opgradere lidt mere. Bum, bum, bum. Så er der opgraderet en hel masse. Og det burde altså hjælpe mig ret godt på vej. Sådan der. Nu ligger der altså 2000 derinde, som vi lige skal have ud. Okay, vi opgraderer lige vores raid lidt mere. Fordi, hold da op, det går stærkt. Så der. Nu burde vi kunne købe det her snart. Vi kan købe én slime. Seriøst, er det kun én slime, vi kan købe? Det er virkelig ikke meget. Det er det virkelig ikke. Okay, vi er nødt til at opgradere raid noget mere. Fordi ellers kommer det her ikke til at gå godt. Så der. Nu giver den mig 82 per gang. Men vi skal jo gerne have den højere op endnu. Fordi vi har råd til det. Så sådan der. Og så køber vi lige noget mere. Bum. Sådan der. Nu giver den 92 per gang. Og hvis vi bare lige får den lidt højere op. Sådan der. Nu giver den 97 per gang. Vi skal have den over 100. Det er i hvert fald helt sikkert. Bum. Så giver den altså over 100 per gang, at den kigger ind. Bum. Perfekt. Så lad os bare lige skaffe de der 6.970. Fordi så kan vi købe 5 på en gang, og så bare opgradere. Det kunne være virkelig fedt. Overvej lige, den der cauldron kan slet ikke følge med, hvor meget jeg skal... eller den skal bruge heroppe. Prøv lige at se, jeg tjener sindssygt mange penge lige nu. Så lige nu har jeg 2.000, ikke?
så går vi over og afleverer det. Nu ligger den altså på næsten 7.000, og den når slet ikke at komme af med det, før jeg skaffer det hele igen. Det er virkelig dumt. Fordi nu har vi lige fået 1.000 mere, den er ikke engang kommet af med 1.000. Sådan, nu ligger den over. Okay, vi kan lige købe 5 af dem der. Bum. Så burde det gå endnu hurtigere. Skal vi lige merge med det samme? Sådan der. Perfekt. Og så kan vi lige købe en enkelt slime, når det er, vi lige har nok til det. Sådan her. Og kan vi lige få nok? Kan vi lige det? Det kunne være rimelig rart faktisk. Sådan der, vi har nok. Og så køber vi den og merger igen. Så har vi flere af dem her. Og vi skal bare have en mere af dem, så kan vi altså opgradere til en bedre slime nu. Jeg ved ikke, hvor mange upgrades man skal have for at få den her oppe. Det vil nok være ret godt at finde ud af, men det er lidt svært. Okay, vi nærmer os altså omkring 17.000 nu, og der ligger stadig sådan omkring, ja, næsten 12.000 inde i den der. Så det er virkelig OP. Og hvis vi nu bare lige går over her, køber 5 slimes. Det kan vi gøre 2 gange, tror jeg. Så har vi 2 etager. Prøv lige overvej, hvor hurtigt det her vil give dig. Hvis det er, vi bare lader det her stå, ikke? Bum. Så giver det allerede så meget derud. Det er ret OP, ikke? Men hvad hvis vi lige merge en gang? Sådan. Så har vi altså fået sådan en der. Og hvad giver den per gang? 108. Okay, det er rimelig godt. Men jeg har lidt lyst til en ting, ikke? Hvad hvis vi lige køber 75 slimes mere? Jeg ved godt, det er totalt dumt. Men vi er nødt til det, fordi det er virkelig fedt at få så mange slimes. Bum. Så kommer der slimeregn. Er vi klar? 3, 2, 1. Bum. Der flyver ned med slimes. Bum, bum, bum. Okay, okay, okay. Vi kan bare stå her i uendeligheder og bare stå og collect. Men det gider vi ikke. Okay, så det der, det var lige 3.000. Hvis vi merger dem, hvad giver det så? Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Sådan her. Og vi har 2, der giver røde, som giver 400 per. Og så har vi 2 af de andre her. Det er ret OP. Og hvis vi nu bare lige får nok til at købe den derovre, så kan vi lave... Ja, så kan vi faktisk lave en, der er endnu bedre end det der. Det er den lille igen. Den kan vi få igen, hvis det er, vi fortsætter. Men ved I hvad? Vi burde nok lige købe lidt mere af det her raid her, fordi det kommer til at gå alt for langsomt, hvis vi ikke gør det. Bum. Sådan der. Nu burde det gå pænt meget hurtigere. Okay, vi køber bare lige fuldt ud. Bum. Så kan den godt give mig en masse penge. Den giver mig 200 gange nu. Det er lidt hurtigere, men alligevel ikke hurtigt nok, fordi vi sanker stadig bagud på det der. Det gør vi godt nok, fordi vi tjener simpelthen så meget nu. Vi er altså endt over 20.000 inde i cauldronen. Det er lidt OP. Det er det godt nok. What? Det er mange. Og vi kan købe nu. Bum. 5 slimes mere, og vi merger. Bum, vi har fået sådan en der lille en. Lækkert. Og det er den, der giver 108, og de andre giver 400. Det går stærkt. Det går virkelig stærkt. Det er helt vildt, det her. Men jeg tænker klart, at vi skal have 3 af de her røde her. Vi er simpelthen nødt til at få opgraderet yderligere. Ellers så kommer det ikke til at være særlig sejt, jo. Bum, vi har i hvert fald 3 af dem. Der merger vi sammen til 1. Bum. Den er god. Så har vi allerede den der, ikke? Vi har den blå. Og vi skal helt op og have den der, og så merge den. Og så ved jeg ikke, om det bliver direkte til den der. Det kunne godt være. Det kunne også godt være, at det bliver noget helt andet. Jeg håber, det bliver sådan en rød direkte. Det kunne være ret fedt. What? Vil I få den vildeste slime? Prøv lige se. Hvad giver den? Hvad giver den? Hvad giver den? Hvad giver den? Næsten 2.000. What? Okay, det var efter, man havde opgraderet det der. Jeg vidste ikke engang. Altså, jeg har bare siddet off-cam og lige prøvet at opgradere en masse. Og så kommer den her frem. Den er jo vanvittig. Hvad sker der lige? Okay, og vi kan bare lige købe en masse af dem her flere. Bum. Så har vi allerede 3 af dem der, og dem kan vi lige opgradere til en, der er bedre. Sådan der. Okay, vi er allerede mega gode. Prøv lige at overveje det her. Vi har allerede en ildslime. Den er jo vanvittig. Jeg tænker lige at prøve at skaffe en hulens masse penge, og så vender jeg tilbage, når vi bare har råd til vanvittig mange slimes. Okay, jeg har været rigtig i gang med at grind nu, og jeg har skaffet en halv million! En halv million dollars, simpelthen, folkens. Og det betyder faktisk, at vi er en af de rigeste i serveren for det første, men for det andet, så kan vi altså købe sindssygt mange slimes, og jeg tænker bare, at vi skal gå i gang. Så lad os bare få købt en masse her. Bum, bum, bum. Altså 100%, vi får mere end 75 nu. Vi skal bare have et kæmpe tårn, vi skal. Vi køber et tårn. Der vil noget. På det overvej der. Oh my god, hvad koster det? 27.000. What? Det går stærkt. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ah, det går stærkt. Det går mega stærkt. What? Skal vi lige have 5 mere? Bare lige fordi. Det kunne være lidt sjovt. Prøv lige at se, hvordan det regner ned. Prøv lige at se alle de her slimes. Oh my god. Det er bare rene slimes, der kommer ned i hovedet på mig. What? Og vi købte lige 5 mere der. Bum, jeg kom til at merge. Vent. Okay, så hvad fik vi? Vi fik en rød mere. Det røde, det er dem, der giver 500 jo. Det er jo vildt gode. Okay, så vi har en, der giver 500. Og så har vi den der lille en. Vi har 2 af dem der. Så vi behøver næsten ingenting for at kunne få en, der er bedre endnu igen. What for godt? Og vi har lige nu 110.000 liggende inde i vores cauldron, som stadig er ved at blive lavet om til penge. Det er sindssygt mange penge. Okay, vi kommer over til at blive rige i det her spil. Det gør vi godt nok. Og lige nu, hvor mange slimes har vi alt? Vi har lige nu 300. Men hvad stod der? Der stod 371 forskellige slimes, har vi haft i alt inde på den her bane.
Det er altså vildt, jo. Lad os lige købe 5 slimes, bare lige så kan vi kan få en anden etage. Vi vil gerne have mange etager, jo, tænker jeg. Også fordi, altså, dem der bare giver en, de giver alligevel okay i længden, hvis man har mange af dem, ikke? Og det ser ret sejt ud, når man har mange. Er der flere, der har andre etager? Okay, de andre har kun en etage, sådan som primært. Men det kunne være lidt sejt at have en, der gik helt op til himlen, ikke? Det synes jeg, det kunne. Okay, vi er nået virkelig højt op nu. Prøv lige at overveje, hvor meget vi har. Altså, jeg har lige nu 17.000, der mangler at blive lagt over i cauldronen. Det gør vi lige hurtigt. Og så tænker jeg, at vi køber bare en gang mere. Prøv lige at se, hvor højt det er. Oh my god, og det dropper bare ned med mega mange slimes. Det er mega OP, det her. Lad os bare lige sådan... Okay, vi skaffer lige lidt mere, ikke? Så hvis vi bare lige går over og lægger det der ind, så skal vi bare lige have råd til 5 slimes mere, og så tænker jeg, at vi merger. Fordi overvej, hvor højden er, og der er altså ikke nogen af de andre, der bare har en etage ekstra på. Jeg har bare lige sådan 6 etager, eller hvor mange her? Okay, lad os lige tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 etager har jeg på mit. What? Det er mange. Det er virkelig sindssygt. Okay, så hvis vi bare lige gør sådan der, så burde vi have råd nu. Perfekt. Og lad os merge med det samme. There we go. What? Rainbow slime. What? Har vi lige fået en rainbow slime? Okay, hvad giver den? 4.000. Okay, den er vanvittig. Den er virkelig sindssyg. Hvad sker der lige? Okay, så hvis vi ligger derovre nu, så har vi allerede lige fået 17.000 ekstra. Ej, lækkert, lækkert, lækkert. Og vi kan bare stå her. Det giver seriøst 4.000 per gang. What? Det er OP. Det er så vildt nu, at den der ikke engang kan følge med. Så nu kan jeg faktisk være hurtigere end den til at skaffe. Okay. Det er lidt overdrevet. Det er faktisk meget overdrevet. Det havde jeg ikke lige regnet med. Vi har lige råd til 5 slimes mere, og så kan vi lige merge. Boom. Så har vi en orange. Men jeg tænker simpelthen, det var alt for den her video. Vi nåede simpelthen op på en rainbow slime. Det var virkelig sindssygt. Så gå ned og smid et kæmpe like for det. Det vil jeg så kæmpe stor pris på. Og skriv, om I gerne vil se mere af sådan noget her. Og ellers, så tænker jeg bare, at det var alt for den her video. Husk at gå ned og tjekke min merchandise ud. Der er så kommet lamper ud inde på geekpuls.dk/jdsmc. Og ellers, så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej!